Er der bedre lyd nu? Godt. Ved du hvad? Fedt nok. Så gør vi lige sådan her. Jeg håber ikke, der er for meget støj. Det er sådan en meget, meget voldsom mikrofon, jeg har på nu. Men helt kort, det er opsamlingen fra sidste gang, hvor det bare var en relativ indflyvning til DS 1140, og hvordan vi kiggede checklister og opsamling af den dokumentation, der skulle bruges, når vi laver de her ting. Vi regner med at være færdige med en checkliste, og alle dem, der er på mailinglisten, der skal jeg nok få sendt den ud til jer alle sammen. Som sagt, det vi skal kigge på i dag, det er opbygningen af kontrolplanen, og for det ikke skal vare alt for længe, så starter vi lige på hårdt. Det første eksempel er fra en funderingssag, reelt traditionel fundering med terrændæk og almindelig fundering af nogle punktfundamenter. Der, hvor vi bliver udfordret nogle gange af vores underentreprenører, det er ikke så meget på det, de har været vant til at lave, men det er mere på den måde, som vi skal samle data op på. Vi gør det som regel, at vi laver en tekstbaseret kontrolplan, som vi sender frem, og alt efter hvilket system kunden har, så kan kunden selv lægge kontrolplanen ind efterfølgende, eller også kan vi hjælpe, og vi arbejder stort set på alle platforme. Der er nogle platforme, der er nemmere end andre, men det er ligesom ikke vores valg, det er kunden, der sidder med det her helt suverænt. Men hvis vi kigger på opbygningen af en kontrolplan, og der er det alle tingene, jeg laver lige en add to stage her, hvor vi så ser hele kontrolplanen, og så skal vi lige have det der banner væk. Sådan der. Kan alle se, at kontrolplanen plaststøbt beton er blevet delt nu? Fordi der er en lille smule... Okay, super. Den burde være der nu. Godt. Når vi kigger på kontrolplanen og henholder den i TSBI 271 eller til DS 1140, jamen så er der fra B1 til B6, der skal gås igennem. Vi går ikke så dybt ind i, hvad de forskellige ting indeholder, andet end at man skal være opmærksom på nogle ting, når vi skal dokumentere, at vi har været de her punkter igennem. B1, det er udførelsesgrundlaget for projektering. Det er her, hvor vi kigger tegninger igennem, vi kigger bygningsdelsbeskrivelser igennem, og det vigtige i henhold til DS 1140, det er, at vi får kigget i den statiske dokumentation, og det er der rigtig mange, der ikke har været vant til, selvom man har lavet bærende konstruktioner. Grunden til, det er vigtigt, at vi kigger den statiske dokumentation igennem, det er fordi, det er her, hvor den konstruktionsdel, som vi har ansvaret for, bliver beskrevet. Den bliver indplaceret i den konstruktionsklasse og eksekveringsklasse, der gælder for projektet eller for hele bygværket. Og ud fra den, så ved vi, hvad minimumskontrollen er for de forskellige ting, vi skal ud og kontrollere. Det er ikke på nuværende tidspunkt, vi kigger ind i, hvad vi skal kontrollere, men vi skal bare finde ud af, ligger der nogle særlige kontroller i B221, som vi skal være opmærksomme på? Er der noget, som bygværksprojekterende har vurderet, er så vigtigt for byggeriet, at selvom byggeriet eller den konstruktionsklasse, vi har, er indplaceret i en KK2'er for eksempel, kan det godt være, at den er så essentiel for byggeriet, at lige præcis den her kontroldel vil de gerne have kontrolleret 50% eller 30% eller noget andet. Hvis det er tilgængeligt fra start af, så er det en del af bygværket, altså det er en del af det, vi har givet pris på, så det kommer ikke som nogen overraskelse. Men her er det meget vigtigt at sige, at hvis I sidder med noget bygværksprojekterende, og det har vi desværre oplevet rigtig mange gange, så har tingene ikke været færdigprojekteret. Og det er der rigtig mange af vores projekter, der går i gang med. Alle de store renoveringsprojekter, jamen der sidder vi og laver kontrolplaner på noget, som ikke er færdiggjort endnu. Og det er derfor, at hvis man har lagt mærke til heroppe, der har jeg et felt med bemærkninger. Det vil vi normalt aldrig have
i det, vi afleverer. Men der har vi så mulighed for at skrive, at på nuværende grundlag, så er det det her, vi kontrollerer. Acceptkriteriet er det her, og omfanget er det her, fordi det ikke er beskrevet ordentligt i materialet endnu. Så vær opmærksom på det. Men altså, det helt korte heroppe i udførelsesgrundlag for projektering, det er, at I vurderer, at det, der er beskrevet, det er bygbart. Det er det korte og det lange. I skal finde ud af, hvilken nummerering jeres konstruktionsafsnit har, fordi hvis I ikke har det, så kan I ikke aflevere i det rigtige format. I skal finde ud af konstruktionsklasse og eksekveringsklasse, så I ved, hvad det er, der skal laves. Hvis vi kigger ned i B2, udførelsesgrundlag for arbejdet, det er et af de felter, hvor der er mest forvirring ude i marken om, hvad er det egentlig, der foregår hernede. Det helt korte svar, det er, at hvis I har noget præfab, det kan være nogle præfabrikerede elementvægge, det kan være nogle boliger. Et godt eksempel er, at vi er ved at lave et hotel sammen med et firma, der hedder Cento, hvor vi får bygget modulerne over i Letland. De er ikke certificeret. I det her tilfælde er det ikke så vigtigt, men de har en 100% arbejdsmanual til montering på punkt- eller stribefundamenter, når det kommer. Og hvis der ligger sådan en intern arbejdsbeskrivelse på, hvordan, eller en monteringsvejledning, en leverandøranvisning, så er det den leverandøranvisning, der skal understøtte det, der er projekteret, og de må ikke stride imod hinanden. Og en måde at dokumentere både B1 og B2 på, som er en fase, inden vi går i gang med at bygge, så er det her, vi har det med til et opstartsmøde, hvor vi går ind og siger, jamen altså, vi er opmærksomme på, at det her er der. Der er en lille smule divergens imellem den måde, det er projekteret på, og udførelsesgrundlaget for arbejdet. Så det skal der styr på, inden vi går i gang. Ellers så bliver det fuldstændig umuligt. Den sidste fase, som er med, inden vi går i gang, det er, at når vi gransker projekteringsmaterialet, så skal det være tydeligt for vores konstruktion, og i det her tilfælde er det plaststøbt beton, jamen så skal der være beskrevet, for eksempel, hvad er det for en hvad er det for en betontype, der bliver brugt i de forskellige dele af den her konstruktion. Grunden til, at vi bruger så meget energi på dokumenter og materialer, det er fordi, at når vi til allersidst i processen skal aflevere A5 konstruktion som udført, hvis vi har gjort forarbejdet rigtig godt over her i B3 i kontrolplanen eller i kontrolskemaet, jamen så er det faktisk denne her, der spejler det, vi afleverer over A5. Det, der så er forskellen her, det er, det eneste, vi kontrollerer her, det er, at det, der er nævnt, også er det, som er givet i projekteringsmaterialet. Og de varer, for det første skal du altid indsamle følgesedler på alle materialer, der tilgår de bærende konstruktioner. Vi skal beskrive armeringsjern. Hvad er det for noget armeringsjern, der er brugt? Og når vi bruger armeringsjern, så når vi bygger i Danmark, så er alt armeringsjern dækket af en eller anden form for et certifikat. I Danmark, der arbejder vi med CE-mærkning på stort set alle vores byggevarer. Men så når vi så skal aflevere over i A5 til allersidst, jamen så er det både følgesedlen på armeringsjernet, og så det certifikat, der dækker det armeringsjern, vi har brugt. Til dem af jer, der laver funderingsopgaver, så skal jeg også være opmærksom på, at der er rigtig meget lidt dybt nede i det statiske, i bygningsbeskrivelserne står, at når vi får leveringer af det her beton, så vil vi gerne kunne pinpointe i byggeriet nogenlunde cirka, hvor det her C25 beton, det er tilgået de her punktfundamenter, og det her beton er tilgået nogle andre steder. Vi har haft nogle sager nu, vi skal ud og lave en sag eftermiddag, hvor de har pinpointet, at inden for de forskellige modullinjer vil vi gerne kunne pinpointe det beton, der er leveret. Jeg kommer til at vise en anden seddel her, fordi på en funderingsopgave, der er B3 ikke særlig omfattende, men vi har en anden sag lige nu, hvor man river hele tagkonstruktionen af en bygning, så understøtter man det eksisterende etagedæk, og så bygger man en helt ny tagkonstruktion, hvor der skal være nogle lejligheder.
Og på sådan en sag, der bliver B3 meget, meget voldsomt, men det viser jeg lige bagefter. En af mine kæpheste i udførelseskontrol af den uafhængige kontrol her, det er modtagekontrollen, fordi den foregår ikke som beskrevet i SBI 271 og DS 1140 i virkeligheden. Det eneste, vi reelt gør under B4, det er, at som uafhængig kontrollant kontrollerer du, at egenkontrollen er udført. Og her er det vigtigt. Nogle gange, når vi har holdt vores kurser, så kommer vi jo til at sige, at som udgangspunkt, så skal egenkontrollen jo ikke dokumenteres og fremsendes til bygherre med mindre andet aftalt. I det her tilfælde er det meget, meget vigtigt, at egenkontrollen er udført, fordi uafhængig konsulent skriver under på, at egenkontrollen er gennemset. Men det, der sker i virkeligheden ude på byggepladsen, er jo ikke, at når der kommer en betonvogn og afleverer beton på en byggeplads, eller der kommer en kvistleverance eller et eller andet, er, at man ringer til den uafhængige konsulent, hver gang der kommer en vareleverance til byggepladsen. Vi har over 300 afleveringer bag ved os nu, og der er ingen, der har stillet spørgsmålstegn til, at det vi gør, det er, at den uafhængige konsulent kontrollerer, at modtagekontrollen er udført. Der har intet været. Og I må meget gerne skrive i chatten, hvis I har oplevet noget, der er anderledes. Og så vil vi tage den op som punkt næste gang. Jeg har et netværk med 4 certificerede statikere, hvor vi sådan helt skræller hele det der byråkratiske lag af, og så diskuterer vi fornuften i de forskellige ting, og så plejer vi faktisk at finde en fin overenskomst. Alle på et byggeprojekt forhåbentlig er jo interesseret i, at det bliver gjort ordentligt, og derfor er det også vigtigt, at den her kontrolplan bliver udført meget tidligt i processen og fremsendt til bygværksprojekterende. For hvis der er noget divergens, så få det for Guds skyld diskuteret, inden I går i gang. Men modtagekontrollen går vi lidt stille henover. Så er der lidt, som også driller lidt, det er det her med transport og opbevaring på pladsen. På den her sag, der har vi det eneste, som reelt kan miste lidt styrke undervejs. Det er, hvis betonvognene under transport har været opholdt rigtig længe, og kommer på den der grænse, hvor betonen enten skal hældes ud, eller bruges et andet sted. Men på sådan en sag som denne her, der vil det være, hvis man meget tidligt i fasen har fået leveret sit armeringsjern, så skal det være forsvarligt opbevaret på byggepladsen, efter de anvisninger, der er i de udførelsesstandarder, der hører til de materialer, vi har med at gøre. Hvis vi så kigger på den næste, B5.2, tidligere udført konstruktion, så kan man tænke, jamen der er jo ikke noget tidligere udført, når vi skal ud og grave nogle fundamenter og støbe noget beton på pladsen. I det her tilfælde, der vil det typisk være, at der ligger en foregående for funderingen, så lavet en geoteknisk rapport, og være opmærksom på, hvis der så yderligere, når der er udgravet, er lavet nogle geotekniske undersøgelser af udgravningen. Det er det meget, meget typisk, at man har det med i sin leverance. Så er tidligere udført konstruktion her, det er selvfølgelig den geotekniske rapport, der beskriver jordbundsforholdene, og så den geotekniske undersøgelse de forskellige steder. Og som sagt, der kommer rigtig mange spørgsmål. Hvis jeg ikke når dem alle sammen, skal jeg nok følge op på dem efterfølgende. Så sender jeg et eller andet ud, eller poster noget på LinkedIn, eller lægger et eller andet explainer op. Det vi kommer ind i nu, det er udvælgelsen af punkterne på en funderingsopgave. Og det er ikke sådan, at vi går super dybt i dem, men det er bare for at beskrive, at det ikke bare lige at sende et billede ind af et gravet hul, og et billede ind af noget armering. Det skal beskrives, og det skal altid holdes op mod et gyldigt acceptkriterie. I det her tilfælde, hvis vi bare tager eksemplet her omkring fundamentet langs facaden, altså PD5, det vi gør, når vi laver kontrolplanerne, det er, at vi sidder med, i det her tilfælde, en funderingsplan, og så sidder vi med generalnoten for beton, og så hvis der er nogle specielle detaljer. I det her tilfælde er det relativt simpelt,
Vi har valgt, at der er 4 punkter, der er aktuelle, når vi har med et fundament at gøre, af denne her type, ud fra detaljerne, og det er selvfølgelig omkring dimension, armering, renselag og stød. Man kunne have haft et punkt, der hedder B540, udgravning. Det er lidt forskelligt, hvordan vi gør det. Vi har haft dialog med bygværksprojektørerne på det her projekt, og vi blev enige om, at det her var fremgangsmåden. Hvis vi kigger på det, så definerer vi altid emnet. Hvad er det, vi kontrollerer? I henhold til hvilken konstruktionsdel kontrollerer vi det? Hvor har vi fundet grundlag, referencen til det, vi kontrollerer? Hvordan, altså kontrolmetoden, hvordan har vi tænkt os at kontrollere det her? Og når vi har med fundamenter, hvor der er noget armering af en vis dimension, vi har noget udgravning af en dimension, vi kan have nogle stød, der er beskrevet med noget længde eller noget overlap, og vi har et renselag, som kan være beskrevet af en type, så vil det i det her tilfælde kontrolmetoden være en visuel kontrol, suppleret med en måling. Jeg har ikke beskrevet, at vi tager et foto, fordi det er faktisk ikke nødvendigt. Det vil vi 99,9% sikkert altid dokumentere med et foto, hvor vi også har lokationsbestemt vores registrering, men det er ikke et krav. Vi må godt beskrive, hvad den uafhængige kontrollant har set, og så aflevere det som et kontrolpunkt. Det kan blive meget, meget lange forklaringer. Derfor er et billede meget, meget nemmere. Tidspunkt, når vi har med fundamenter at gøre, og skal tjekke armering og sådan nogle ting og stød, så er det jo det er ikke sikkert, det er barnemad for alle, men det vil typisk være en udstykning. I det her tilfælde havde vi en meget, meget large bygningsprojekterende på sagen, hvor han sagde, jamen altså, han skal nok vurdere, om der er taget nok billeder. Det er en af de ting, I skal være meget opmærksom på. Det er svært at sætte procenter på, men 70-80% af alle dem sager, vi har med nu, der vil bygværksprojekterende og certificerede statikere have gjort de her kontroller tælbare. Og det vil sige, har vi 100 meter fundament, og vi vurderer, at når vi tager et billede, så dokumenterer vi 2%. Det vil sige, tager vi 50 billeder, så er vi dækket 100%. Og i det her tilfælde skal vi kun dokumentere de 20. Men vær opmærksom på, når tingene ikke er tællelige, så når I udfører jeres B22-dokument, beskriv, vi har 100 meter punktfundament, vi laver 5 registreringer, for det vurderer vi er inden for det her KK 22%, så har I gjort opmærksom på, hvor mange registreringer I laver. Og så er det meget vigtigt ude i acceptkriteriet, at I beskriver præcis, hvad det er, I ser. Hvis der er noget dimension, som er 100%, så går I ind og ikke skriver, som vi gør her, dimension i henhold til funderingsplanen, men der går I ned og beskriver i forhold til det referencepunkt, vi har, at fundamentet skal være 60 mm bredt for eksempel, og 90 mm dybt, og det må ligge inden for den her tolerance. Og billedet, I tager, skal så også have en mulighed for at beskrive, at I kan dokumentere, at det enten er godkendt eller ikke godkendt. Det vil sige, I skal have en eller anden måleenhed ned i den her udgravning. Og det samme gælder armering, og det gælder renselag, og det gælder stød. Så det er meget forskelligt, hvad man har med at gøre. Og så ellers, så fortsætter det sig hernede af. Vi har nogle punktfundamenter, der bliver tjekket lidt på en anden måde. Vi har noget indbytningsstål, som er inde i punktfundamenterne. Der ligger nogenlunde de samme metoder for det alt sammen. Men når man har med fundamenter at gøre, er det typisk dimension af sin udgravning, placering af armeringsjernet. Og der er stor forskel på, om det er noget, der er forbukket af CELSA, fordi så laver man kontrollen af de her fundamentsbjælker under sin modtagekontrol, og så er det kun sammenbygningen af de her fundamentsbjælker, der bliver beskrevet i kontrolplanen. Så det er meget forskelligt, og det er meget forskelligt fra konstruktion til konstruktion. Specielt hvis man har med stål at gøre, kan der være rigtig mange ting, man skal tage opmærksom på, for der er noget, der er præfabrikeret fra fabrikken, som er dækket under et certifikat, så tjekker vi det ved modtagekontrollen.
men der kan også leveres noget stål, som skal samles ude på pladsen, og så er der altså også alt den samling, der foregår ude på pladsen med bolde, skruer og vederlag, som også skal beskrives, hvordan man fastgør det. Det kan være noget stål, der skal fastspændes med moment eller andet, og der vil det være op til den beskrivelse, der ligger. Jamen, hvordan sikrer vi, at den bold er fastspændt med det rigtige moment, og hvad har vi gjort for at sikre os tingene? Men det korte og det lange her er, få referencepunkterne med til de tegninger, det gælder. Omfanget skal gøres tælleligt, og acceptkriteriet skal gøres objektivt. Et eksempel på, hvordan vi kommer derhen, skal vi se, om det her virker. Det har jeg ikke prøvet før. Det gjorde det. Så skal vi lige tilbage. Hvis vi kigger på en sag som denne her, forestil jer, at vi har en ejendom, hvor man har revet den eksisterende tagkonstruktion ned, og vi skal bygge op fra det gamle etagedæk. Der er så mange forskellige konstruktionsdetaljer i denne her sag, så vi har valgt at bygge kontrolplanen op ud fra de enkelte konstruktionsdetaljer, så den entreprenør, der går derude, ved præcis, hvad det er, når han står med et punkt med sin telefon ude på pladsen. Hvad er det, jeg skal ud og kontrollere nu? Her er der rigtig mange konstruktionsdetaljer. Det er fordi, det er en fuldstændig ny bygning, vi reelt bygger oven på en eksisterende bygning. I bund og grund er det en renoveringsopgave, men renoveringsopgaven er jo afsluttet i det øjeblik, vi har flået tagetagen ned. Det vi så bygger videre på, det er den eksisterende konstruktion, hvor vi selvfølgelig skal tjekke, om koderne er i orden, om det underlag, vi bygger videre på, er i orden i forhold til det her. Men hvorfor jeg har den her med, det er for at vise, hvor voldsomt sådan en kontrolplan kan blive, og nogle gange bygværksprojektørerne undrer sig over, jamen hvorfor har udførerne ikke bare lavet en kontrolplan og fremsendt til os? Og det er simpelthen fordi, at metoden for kontrol har ændret sig, og hele ansvaret ligger over hos den udførende nu, og derfor har udførende, når vi sidder med sådan nogle sager som denne her, nu har vi Jonas med i dag også, han laver altaner, der kigger vi altså også de her konstruktionsting igennem sammen, inden vi fremsender en kontrolplan. Der er ikke noget inden for det her, der er bare lige mere. Hvis vi kigger på, vi kan bare tage den allerførste konstruktion, og så sige, hvordan har vi så bygget de her op. Men vi har simpelthen en lille linje i kontrolplanen, der beskriver, for eksempel, hvordan den her lintræsbjælke er blevet lagt af i eksisterende murværk, og hvordan den nye spærrekonstruktion er bygget op hen over det her nye lintræs. Og det er faktisk en af de ting, der i vores kontrolplan var blevet fremhævet under særlige kontroller, at lige præcis det her nøglepunkt, hvor vi monterer spærrene på den nye lintræsbjælke, der vil de godt have tjekket dem alle sammen, fordi de mener, at lige præcis den her kontrol er meget, meget vigtig for konstruktionen. Så er der en rigtig mange andre ting, der ikke er lige så vigtige, men det har man så ikke taget med. Men vi har altså taget alle de her detaljer, og alle de her beskrivelser, der er også en masse udvekslinger til nye ovenlysvinduer, udveksling til nogle præfabrikerede kviste, og life goes on. Det ser måske ikke så voldsomt ud, når man lige bladrer sådan 15 detaljer igennem, men hvis vi oversætter det stille og roligt til en kontrolplan, så bliver den altså voldsom. B1 og B2 er fuldstændig den samme procedure, ligegyldigt hvad for en sag vi har. Altså der laver vi en granskning af den statiske dokumentation, vi kigger på tegningsmaterialet, vi kigger på beskrivelserne, og vi laver en kontrol af ejendommen. Udførelsesgrundlaget for arbejdet på den sag, som vi lige kigger på nu, der er det eneste, der er dækket af en arbejdsbeskrivelse, det er de nye ovenlysvinduer. Det er ikke så interessant for os, selve ovenlysvinduet, men den udveksling, der er lavet i den nye spærrekonstruktion, er interessant for os, fordi
den skal jo spille sammen med den indbygningsmanual eller leverandøranvisning, der er fra Velux for eksempel. Der er nogle Quordrup-kviste, og der er noget altanværk i det her, hvor der også kan ligge noget udførelsesgrundlag for arbejdet, der skal spille sammen med projekteringen. Hvorfor jeg har taget den her med, det er lige for at vise, at B3 bliver fuldstændig vanvittig i sådan en stor tømmersag, og det gør den typisk på tømmersager. Fordi jeg er inde og beskrive alle typer af træmateriale, der er brugt. Jeg beskriver allerede på nuværende tidspunkt, hvilken kvalitet vi forventer træet skal leveres i. Men ud over det, så har vi altså også søm, skruer, beslag, Velux-vinduer, kviste, alt hvad vi ellers bruger af konstruktionsdag i en konstruktion som den her. Så den bliver meget omfattende. Men igen, her vi er stadigvæk kun i B3, men hvor vi har beskrevet alle materialerne, der indgår. Og der er vi altså helt ned på skrueniveau. Grunden til, at vi er så grundige jeg kunne godt bare have skrevet søm og skruer og vinkelbeslag på projektet, men jeg skal bruge den her liste, når jeg på et tidspunkt alligevel skal aflevere min A5'er. Så jeg kan lige så godt være grundig nu, fordi så har jeg listen på alt, hvad der bliver indbygget. Og hvis der så skulle komme en udskiftning, så har jeg mulighed for at sige, jamen der er sket den her ændring i projektet. Det her vinkelbeslag fra Strong-Tie er blevet skiftet ud med det her vinkelbeslag fra Paslode. Grundet at de ikke kunne leveres af den og den trælast, men vi har fundet et beslag, som opfylder fuldstændig de samme krav, eller er bedre end det, der er beskrevet. Så det er en af de ting, som vi gør, hvorfor vi er meget, meget grundige i indledende fase. Det kan virke fuldstændig grotesk, men sådan er det altså i det her tilfælde. Så kommer vi til B4, og her har vi så kortet den meget ned, og det er bare produkter og materialer, der indgår i den bærende konstruktion, som et felt, det vil sige alle produkter og materialer, der indgår i den bærende konstruktion, skal i forhold til acceptkriteriet, at det leverede skal svare til det bestilte, og det leverede af CE-mærket i forhold til de produkter, der er det. Og igen, holder man sig inden for alle de gængse beslag, skruer og materialer, så har de alle sammen en eller anden form for markering, eller en produktklassificering, hvor der kan ligge en Declaration of Performance, hvis de ikke er CE-mærket, og så skal den Declaration of Performance selvfølgelig svare overens med det, der er beskrevet i projekteringsmaterialet. Transport og opbevaring på pladsen i det her tilfælde er det en lille smule irrelevant, fordi alt bliver kranet op på bygningen. Det er klart, hvis jeg beskader noget af træet, så skal jeg dokumentere, at det ikke er beskadet så meget, at det er gået ud over de styrkemæssige forhold, der står i projekteringsmaterialet, som træet skal have. Og så er i forhold til den sag, vi havde før, hvor der lå en geoteknisk rapport og eventuelt nogle geotekniske undersøgelser, så den tidligere udført konstruktion her, det er jo den eksisterende bygning. I det her tilfælde har vi kaldt det tagkonstruktionen, fordi hvis det er helt rigtigt her, så er det bjælkelag, som vi bygger videre på, eller det nye etagedæk. Det skal selvfølgelig have den styrke, for at vi kan bygge en velfungerende lejlighed eller flere lejligheder ovenpå. Så der kan være rigtig meget, jeg skal kontrollere inde her. Det korte og det lange er, at den tidligere udførte konstruktion, hvad er det, jeg tjekker? Det er forudsætninger for sammenbygning, og det er her, jeg skal flage, hvis jeg vurderer, at der er noget, der ikke er, som det skal være. Vi har haft nogle sager, hvor at der skulle laves nogle yderligere tiltag til forstærkning, inden vi kunne bygge det nye, og det forsinkede så projektet. Og så kommer vi ellers til, jeg ved ikke, om jeg kan flytte mig her, det kan jeg ikke, det er jo lidt irriterende. Spørgsmål, jeg skulle gøre, nej, det er også ligegyldigt. Men jeg gør lige sådan her, så I kan se det med. Men i forhold til den nye tagkonstruktion, der har jeg simpelthen, som jeg viste før, gået alle punkterne fra i mine detaljer igennem, og beskrevet i henhold til hvilken detalje, hvad er det, jeg kontrollerer, hvordan kontrollerer jeg det. Her er det typisk, meget, meget svært
og kontrollere noget, med mindre konstruktionen stadigvæk er der, men det skal stadigvæk være efter udførsel, og inden at vi begynder at isolere op og alle de der ting, som ikke har noget med vores at gøre. I det her tilfælde har vi så både beskrevet, at det er en KK2'er, det er 10%, og vi har så vurderet, at minimum 2 registreringer i henhold til limtræsbjælken skal være opfyldt. Og vi har så beskrevet præcis herude i acceptkriteriet, hvad er vederlagsdybden og alle de ting. Nu er der også nogle klæbeanker, som er blevet monteret i det eksisterende murværk. Der er noget sættedybde i forhold til alt det her. Der er nogle hulbånd, der er blevet monteret. Så her er det 100% i henhold til det acceptkriterie eller beskrivelse af detaljen, som vi har ført ind til en acceptkriterie. Og sådan fortsætter det hele vejen igennem den her kontrolplan. Der er rigtig mange detaljer i denne her, som skal være opført, for det skal være korrekt. Og så kommer vi til, som afslutning i dag, til slutkontrollen af den uafhængige kontrol. Der er det meget fluffigt, det der bliver beskrevet, når vi kigger på en slutkontrol i henhold til det, vi tidligere har været vant til med en egen kontrol, hvor at det, vi tidligere lavede, vi lavede en proceskontrol, det kan man faktisk godt sammenligne med den udførelseskontrol, vi laver som uafhængig kontrollant. Men slutkontrollen er jo allerede lavet over i egenkontrollen, og det skriver jeg øvrigt under på, at kontrol af egenkontrollen er lavet, også under slutkontrollen. Men det, jeg laver som slutkontrol i den uafhængige kontrol, det er faktisk et afkrydsningsskema, hvor jeg går ind og siger, at den overordnede udførsel er korrekt. Der er ikke nogen synlige skader, der er ikke nogen deformationer, revner, hvis jeg har med murværk at gøre, som er kontrolleret. Men i bund og grund er slutkontrollen her et afkrydsningsskema, hvor jeg meget overordnet går ind og siger, jamen konstruktionen syner overordnet korrekt udført. Så der er ikke nogen yderligere kontrol her. Den kontrol, som er lavet af den uafhængige kontrol, er den reelle kontrol. Slutskemaet er mere en bureaukratisk afslutning, hvor jeg siger, jamen jeg har været det hele igennem. Jeg har kontrolleret, at egenkontrollen er blevet udført, og så er jeg så klar til aflevering. Næste gang, der kigger vi endnu dybere ned i, der går vi faktisk ind på et givet punkt, og så vi formulerer jeg finder nogle detaljer, hvor vi så kan tage 2, 3 eller 4 punkter, og så simpelthen opbygge kontrolplanen. Og så næste gang igen, så er det den her famøse aflevering, der skal laves til sidst, hvor at I skal forestille jer, at bygværksprojektererne på et større projekt vil modtage 10, 12, 15 forskellige afleveringer for underentreprenører. Hvis de ting ikke er struktureret 100% perfekt, og der mener jeg virkelig 100% perfekt, det vil sige, at jeg skal kunne sidde i kontrolplanen og sige, som certificeret statiker, den her lodstolpe hedder 54112. Jeg skal kunne slå op i min rapport, finde 54112, kunne gå ned, slå op i rapporten via en indholdsfortegnelse, og så gå ind og granske de 5 registreringer, der er lavet på det her. Mange af de systemer, der er i marken, kan ikke hjælpe os 100% med det her. Så nogle gange så bliver de her afleveringer let. Vi sidder med vi kan sidde med 1600 siders registreringer. Vi laver en batchnummerering i Bluebeam eller i I Love PDF, som en af mine medarbejdere synes er et fantastisk program. Eller jeg sidder i Acrobat Pro, laver en batchnummerering. Jeg finder punktet og skriver ind i min indholdsfortegnelse, at den her registrering starter over på side 815. Alt hvad vi afleverer, og det gælder altså også, når vi skal aflevere A5'eren til sidst, er
Jamen, hvis bygværksprojektørerne synes, at 9. aflevering af noget beton er interessant, så skal de kunne slå op på sidetal og sige, jamen følgesedlen for betonen starter her. Der behøver I ikke internt nummerere, hvor det er, medmindre I har sagt, at de 6 leveringer, det er til det afsnit, de 6 leveringer er til det afsnit, så skal vi også kunne slå det op og finde tingene. Certifikaterne på armeringsstålet, på konsoller, på det korrigerede rør, eller whatever I har, skal de også kunne slå op, så de kan nå at pinpointe. Fordi der er ikke nogen, ja, nu tager jeg måske munden for fuld, men der er ikke nogen certificerede statikere, der kigger 1600 sider igennem. De laver nogle nedslag, og er tingene lækkert lavet og udført og struktureret i henhold til den afleveringsstandard, som vi laver, så bliver tingene godkendt. Og det er ikke sådan, at de kigger det hele igennem. Der tror jeg, at de skal have utrolig meget mere tid, end det de har. Men det korte og det lange er, at strukturen fra de 3 afleveringer, I laver, det er jo en statisk kontrolplan, statisk kontrolrapport, og så er det A5-konstruktion som udført. Strukturen og indholdsfortegnelse, den skal være 100% entydig, så det er nemt at finde. Nogle af de spørgsmål, der er kommet sidste gang til kontrolplanen og til nu, og hvis der kommer nogle flere, så skyder jeg altså bare, så tager jeg dem bare næste gang. En af de ting, som vi hele tiden som kan danne grundlag for lidt forvirring, det er det her med, er det nødvendigt at gøre tingene tælleligt? Fordi vi har jo fået at vide, at det er 10%, så alle med en lille smule snilde kan jo godt regne ud, hvad 10% er. Men der står faktisk i vejledningen til DS 1140, at vi skal bestræbe os på at gøre alt tælleligt. Så der er ikke noget. Og en ting, som er 100%, som vi vender tilbage til gang på gang, det er de her acceptkriterier. Det kan være lidt abstrakt at forstå, så simpelthen, hvad er det, der gør et acceptkriterie, om det er objektivt eller ikke objektivt. På vores kurser, hvor vi sidder 3,5 time og gennemgår de her ting. Det korte svar er, at det, der står i acceptkriteriet, og det jeg visuelt ser ude på byggepladsen, der skal jeg kunne kigge på det, jeg registrerer, holde det op imod acceptkriteriet, og så skal jeg kunne sige, er det her godkendt, eller er det ikke godkendt. Og er det ikke godkendt, så er det en afvigelse. Så laver jeg i min afvigerrapport og beskriver, hvad har jeg gjort af korrigerende handling, for at den her afvigelse er blevet håndteret efter det, der står i projekt eller i projektmaterialet. Ikke dertil sagt, at det er nemt altid at lave de her acceptkriterier objektivt. I øjeblikket går vi nede på pilen og laver uafhængig kontrol. Der har man indkøbt et apparat, fordi det er en kæmpe stålkonstruktion. Og de her bolde, der ligger et forspændingsskema, alt efter hvor vi er i konstruktionen, hvordan de her bolde skal monteres. Den laver i øvrigt en rapport over, hvordan den så har kontrolleret de enkelte skruer. Vi kan så ikke ind og identificere alle skruerne, men vi har simpelthen valgt, at vi kontrollerer hele lortet på samme måde. Det vil sige, at de bliver tilspændt med et eller andet moment, som er præsat den her maskine, og så bliver den drejet en 1/6 yderligere. Det har vi været inde og tage billeder af, og det har vi lagt med under alle fastspændingerne. Og så er jeg acceptkriteriet, så har vi beskrevet, at boldene bliver spændt til det her moment. Det bliver spændt i forhold til den forspændingsskema, der ligger, og det vedlægger vi alle afleveringerne, når vi har noget med de her fastspændte ting at gøre. En anden ting, som kan være rigtig svært som uafhængig konsulent, og nu er det primært stålkonstruktioner, det er, hvis der er noget, der er blevet samlet ude på pladsen med vederlagsplade, nogle dykanker og sådan nogle ting. Det er til at beskrive. Men der kan også være steder, hvor at i stedet for at man har en boldsamling, så har du en svejset samling. I det her tilfælde, der vil smeden jo typisk
have en smed, som er dækket under et certifikat. Jeg kan ikke med mine evner kontrollere, om den svejsning er rigtigt. Det jeg skal kontrollere i det her tilfælde, det er, at de steder, der er svejst og beskrevet, der er svejst, det kontrollerer jeg, og så vedlægger jeg certifikatet for den svejser, som er uddannet i at svejse på den givne måde. Den smed bliver auditeret. Jeg ved ikke, det må Jonas pitche ind med, men jeg ved ikke, om man bliver certificeret eller auditeret løbende. Det går jeg ud fra, at man gør. Og Jonas nikker, kan jeg se. Super. Men der er det altså nok. Jeg skal ikke kontrollere det. Hvis der så i jeres projektmateriale står, at der skal yderligere kontrol på det her som en særlig kontrol, der vil man typisk gå ind og sige, jamen så er jeg nødt til at hyre noget assistance ind, der har, det kan være Force Technology, der laver, jeg har Force Technology ud til at lave det var en betonkonstruktion, og vi var ikke sikre på, om det var armeret på det rigtigt. Der kan de scanne betonen. Det kan være nogle betonelementer, som ikke har været understøttet rigtigt, at der har været nogle luftlommer inde under den understøtning, der har været. Det har vi prøvet masser af gange. Men de kan altså også kontrollere, om den her svejsning ligger inden for det, smeden er uddannet til, og det er udført korrekt. Så der er ikke nogen, er vi ude i konstruktioner, hvor vi ikke har evnerne eller kompetencerne til at kontrollere det, så må vi godt have assistance til vores kontroller. Ansvaret er bare stadigvæk vores. Og det er altså vigtigt. Så den assistent, man hyrer ind, skal selvfølgelig have evnerne og kvalifikationerne til at have det her med at gøre. Når vi taler helt kort om det her med kontrolplanerne, så kan I næsten se ud fra det, vi gennemgår her, har vi ikke et system til at strukturere de registreringer, vi tager ude på pladsen. At det vil sige, gør det lokationsbestemt. Tag nogle ordentlige billeder af en ordentlig kvalitet. Have mulighed for at lægge en beskrivelse op, eller følge en checkliste, alt efter hvilket system I bruger. Alfa og omega er det nødvendigt, at I får registreret det struktureret, fordi når det skal skrives ud, og jeg skal lave det som en rapport, så er det altså fuldstændig afgørende, at jeg får B1 ud, får lavet en indholdsfortegnelse til, hvor ligger dokumenterne inden for B1. En anden ting, I også kan dokumentere under B1, det kan jeg ikke huske, om jeg var inde på, men for at dokumentere, at man har lavet en granskning, så er der rigtig mange, der bare lægger et opstartsmøde med, hvor man har siddet med bygværksprojektørerne og totalentreprenøren og diskuteret nogle af de ting, vi har med i kontrolplanen. Det kan være nok til at dokumentere, at man har været B1 igennem. B3, hvis der ingen produkter er her, så er der ikke ret mange, der tror på, at I har gransket materialet sådan ordentligt. Og det er de 3 ting, som foregår, inden vi går i gang. Det er det vigtigste i det her tilfælde. Men altså, for jeres egen skyld, kig i den statiske dokumentation. 99,9% af alle de sager, vi har med at gøre, der er det nok at kigge i A11. Det er det er den overordnede beskrivelse af bygværket. Der står en lille smule om, hvad det er, vi bygger, og mange gange er alle konstruktionsdelene, som vi skal aflevere, udspecificeret. Og et lille finte her, det er, at hvis I for eksempel skal lave elementmontagen, hvis vi tager betonelementer, den vil typisk være delt op i en 4-5 afleveringer. Hvis I tager talen med bygværksprojektørerne tidligt i processen, så vil I mange gange kunne, i stedet for at lave 5 afleveringer, gå ind og sige, jamen, vi har betonelement dæk, betonelement vægge, søjler, bjælker og noget udstøbning af dækkene og noget fugearmering. Så i stedet for at lave 4 eller 5 afleveringer, så siger man, jamen, vi laver 1 aflevering, og vi sørger for at dele det her vanvittigt godt op nede i vores kontrolplan, så det stadigvæk bliver fuldstændig specificeret inden for de forskellige konstruktionsdele og konstruktionsafsnit, så det stadigvæk kan gå ind og sige, okay,
Kias sal, der vil jeg gerne ind og tjekke de 75 huldæk, der er. Jeg skal kunne slå det op i mit skema og så finde det. Men forestil jer arbejdsbyrden ved at lave 5 afleveringer frem for 1 aflevering, hvor kontrolplanen bare lige bliver lidt voldsommere end yderligere. Så det er altså et rigtig godt tjek. Brug lidt ekstra tid i forhold til det, I gør, hvis I ikke allerede gør det, og lav granskningen af det her udførelsesgrundlag for projekteringen rigtig grundigt, fordi så er I relativt halvvejs. Og så brug lidt tid på at få fremsendt hele B222 statisk kontrolplan for udførsel så tidligt som muligt i processen, så vi kan få jeres kommentarer på den. Og så er der en, der spørger, om det er nødvendigt at lave den her kontrolplan, og det er det. Der er desværre ikke, der er ikke nogen vej udenom. Vi kigger ind i opbygningen i forhold til vejledningen næste gang. Hvad er det for nogle punkter, der skal med? Men vi kan godt tage det meget, meget kort nu, der er vi allerede lidt over tid. Men hvis man tager indholdsfortegnelsen til både B22-dokumentet og B322-dokumentet fra vejledningen, så er man rigtig, rigtig langt. Så kan der være en masse ting, der gør sig gældende internt i de forskellige firmaer, der gør, at indholdet i den her rapport er forskelligt. Der er jo også alt efter, om vi har med beton at gøre. Der er alle dem, der arbejder med fundering, er jo vant til at bruge de udførelsesstandarder, der er for beton og armering. Der er alle dem, der har med stål at gøre. Der ligger nogle udførelsesstandarder for stål, som rigtig langt hen ad vejen dækker stort set alt, hvad vi skal kontrollere inden for stål. Der, hvor den mangler rigtig, rigtig voldsomt, og det oplever jeg også for mine kunder, der har med for eksempel murværk at gøre, eller i det her tilfælde trækonstruktioner, der er ikke det samme standard udførelsesparadigme, eller udførelsesstandarder for trækonstruktioner. Så der er det lidt nogle gange, at vi hvor vi bruger detaljerne til at beskrive, hvad det er, der skal udføres. Så det er meget, meget vigtigt, specielt beton og stål, der har de her gode udførelsesstandarder. Der mærker vi så også i de projekterende led, at der er lidt højere krav til, hvordan I udspecificerer acceptkriterier. Fordi hvis I ikke følger den givne udførelsesstandard, så kommer der kommentarer på det. Det er det allerførste, bygværksprojekterende kigger i, det er, har I som minimum fuldt udførelsesstandarderne. Så kan der være meget store forskelle fra sag til sag, fordi det, der er en lille smule misforstået, det er lidt ud over det, vi skal tale om i dag, men nu tager jeg det med alligevel, fordi det er vigtigt. Det er jer som udførende, der udelukkende pinpointer, hvad er det for nogle kontrolpunkter, I vurderer, der er kritiske for det givne bygværk. Og det er ikke meningen, at det skal godkendes af en bygværksprojekterende, inden I går i gang. Men det er en rigtig god idé, at hvis der er nogle kommentarer fra bygværksprojekterende, som ikke er helt på månen, at I får det indbygget i jeres kontrolplan. Men det er ikke sådan, at de kan komme bagefter og så sige, ja, men jeg synes, at I skulle have kontrolleret det og det. Så havde det været specificeret som særlige kontroller i B221. Så det kan ikke komme efterfølgende. Jeg tror faktisk, at vi er ved at have svaret på de spørgsmål, der var. Igen er der alt det her med, hvordan sikrer man sig, at det er objektivt. I skal forestille jer, at hvis jeg kigger på et beslag, der er monteret på et spær, det kan være en udveksling, så står der i projekteringsmaterialet, at det her beslag skal være fuldt udsømmet med 8 søm af den og den type på begge sider af det her beslag. Så skriver man simpelthen helt specifikt i acceptkriteriet, at det her strong tie beslag skal være fuldt udsømmet i henhold til den leverandøranvisning, der ligger på det beslag,
for at opnå den styrke, der er meningen i projekteringsmaterialet. Når jeg så kigger på billedet, og det ikke er fuldt udsømmet, så er det en afvigelse. Hvis det er fuldt udsømmet, så er det godkendt. Så det skal være så objektivt, at man kan kigge på tingene og sige, er det godkendt, eller er det ikke godkendt? Og ikke dertil sagt, det er nemt. I er velkommen til at fange mig på LinkedIn eller på mail, hvis der er et eller andet, som I sidder og bøvler med helt specifikt, og så tager vi det en til en. Jeg prøver at gøre det så generelt som muligt, så i dag der havde vi lidt tømmeropgave og lidt kontrolskema fra noget fundering, og næste gang så tager vi udgangspunkt i en stålkonstruktion. Men det korte og det lange er, at i henhold til DS 1140 er det fuldstændig ligegyldigt, om det er en støjvæg til en daginstitution, en tagkonstruktion, en skeletvæg, en altan, et solcelleanlæg, et værn på en altan. Det er fuldstændig det samme, I skal aflevere og beskrive og lave objektive objektkriterier på, fuldstændig ligegyldigt, hvad det er for en konstruktion, I har med at gøre. Og det er simpelthen udgangspunktet i DS 1140 er jo, at på sigt, der skal det her blive en standard, hvor I hver især, inden I overhovedet går i gang, har en 100% fast køreplan for, jamen nu har jeg en sag med bærende konstruktioner, så er det sådan her, jeg starter op, det er det her, jeg delafleverer, det er sådan her, jeg registrerer undervejs, og det er sådan her, jeg afleverer. De paradigmer skal ligge fuldstændig fast. Og det er klart, dem af jer, der ikke sidder med det her 24/7, der vil være nogle ting, som I føler ændrer jer sig fra gang til gang. Men det, der sker, det er bare, at efterhånden, som vi bliver bedre og bedre til det her, så bliver fejlmargen hos de bygværksprojekterende mindre og mindre. Så det er ikke fordi kravene ændrer sig. Der kan være nogle bygværksprojekterende eller certificerede statikere, hvor vi føler, at der er nogle synsninger eller noget, de godt kunne tænke sig var anderledes. Men det er faktisk ikke det, vi oplever mest nu. Det er bare, at de ting, der gik for et år siden, det går ikke mere. Så lad det være home. Hvad fanden skete der? Så lad det være ordene. Og som sagt, er der noget, der er uklart, eller noget specifikke ting, som I godt kunne tænke jer bliver taget med, eller hvis I har nogle ønsker om, der er et eller andet helt specifikt emne omkring DS 1140, så kan vi sagtens gøre det sådan, at vi bruger det som et af de her torsdagsemner. Nu har vi kørt snart en time, det er jo slet ikke meningen, men jeg er meget, når der ikke er nogen, der afbryder mig, så kan det godt tage lang tid. Men så må I have en fantastisk dag derude, og jeg håber, I fik lidt ud af det. Kan I have det fantastisk?